Og politiet bliver tilkaldt, og anmelderne kalder det ulækkert og uhygiejnisk, og jeg ved ikke hvad. Porno er en del af rigtig mange menneskers liv. Den her fornemmelse af, at de foretager sig noget, de ikke burde. Vi sælger til tyskere og til englænder, til de skinhellige amerikanere. Og det er ikke bare almindelig porno, det er dyre porno, det er alt slags porno. Så bliver der set rigtig, rigtig meget porno. X-Hamster eller RedTube, ved du overhovedet, hvad jeg snakker om? Kan vi så få noget censur? Og det får de heldigvis ikke. Og det er en ny æra for Danmark. Det var det værste, man ligesom kunne blive afsløret i. Ej, ved du hvad? Bare kom ind. Det er fint. Bare kom ind. Vi lige til at fortælle. Jeg har lige opdaget, at han har lavet porno. Det skete det jo ikke. Nej, hvor er det? Nej, hvor er det? Alle gør det. Så hvorfor ikke snakke om det? Porno for begyndere. Porno for begyndere.